Hvad siger du, Maria? Hvad sker der lige nu? Der sker, at jeg nok har... Ja, jeg har ligesom jeg har kørt eventrace i 4 døgn. Ikke sovet så meget, og nu begynder jeg fuldstændig på svedetur. Og lidt ondt i organerne. De her symptomer der. Mangler noget væske, mangler noget mad, mangler noget søvn. Og så skete der lige et eller andet, jeg er fuldstændig kampe sveder. Ikke rigtig noget. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg har det sådan her. Jeg har uro inde i mig. Jeg har det... Ja, jeg trænger til en mur. Så er klokken 5 minutter i 7. Søndag aften. Og jeg er ude og samle poster ind fra Nordisk Ekstrem Marathon. Det er nu man godt kan fortryde, hvorfor man har lagt posten på Sindbjerg, når man skal op og hente den. Derovre. Og posten op på Storebjerg, man kan slet ikke se deroppe. Så højt er det. Det forstår jeg egentlig ikke, men ja, de skal jo samles ind. Så jeg må nok hellere komme videre. Men ja, jeg er jo nok selv ude om det. Når deltagerne har været derude, så skal den jo også samles ind igen. For satan, mand. Så blev det tid til at samle en af de bedste moseposter ind. Klokken den er 21:30, så jeg har lige 3 kvarter at løbe på endnu, indtil det bliver mørkt. Der var et pigehold på X50, der mistede deres teltstænger herude i går. Så det var de noget ked af. De er blevet fundet, og der er nogle vældige sjæle, der har plantet dem her ved posten. Så pigeholdet, de kan lige henvende sig, så får de da deres teltstænger tilbage. Og så siger vi tak til dem, der har fundet dem og sat dem i posten. Det er god stil. Solen har forladt horisonten, og det var så bare ikke den sidste post, men så er jeg nået til sidste post. Det er en jubelscene, stort set. Ja, klokken ved jeg ikke hvad er, men solen er gået ned. Og jeg har overvejet til næste år at indføre, at pandelampe er obligatorisk udstyr. Også når man samler poster ind. Der er heldigvis forholdsvis skyfrit. Så jeg har klaret mig uden pandelampe. Men jeg tror, jeg tager den med næste år. Mandag den 27.5.2013, 02:48. Vi er talestund på vej til at tage den sidste post ind fra skoven. Vi er on air igen. Så fik vi taget sidste post, der skulle samles ind. Og så skulle man jo umiddelbart tro, at vi er færdige. Men det er sådan, at Maria, hun har indsamlet post 121. Det var faktisk sidste posten. Det var sidste posten
på første etape, den der stod i markhjørnet, lige umiddelbart før man kom til nightcampen. Så, men den er, i mellemtiden er den forsvundet. Altså efter at Maria har samlet den ind, så er den sidenhen forsvundet. På mystisk vis. Det samme skete faktisk sidste år for Maria, men og den post er aldrig blevet fundet igen. Men jeg har en formodning om, at den ligger i bunden af Lilleknøsen. Ja. Så det satser vi på. Så der skal vi ud og kigge nu. Ligeledes så mangler vi mangler at høre fra et hold. De har ikke tjekket ind, de har ikke krydset målstregen, vi ved ikke hvor de er. Jeg satser på, at de måske ligger sammen med post 121 herhenne. Ja. I bunden af Lilleknøsen. Måske. Hov! Hov. Den er der. Det er fandme storartet. Det er disco-video. Vi er kommet i tanke om ting. Det var... vi snakkede jo egentlig om det lige før, at vi mangler et hold. Og de lå ikke sammen med post 121. Så det er faktisk lidt noget rod. Så vi bliver nok nødt til at ringe til dem. Vi prøver at ringe dem op og se, hvad der sker. Ja, jeg synes, det er en god idé. Nej, ikke det umiddelbart. Velkommen til telefonen. Indtag en meddelelse efter klartonen. I er eftersøgt efter ekstrem maraton. Vi har ikke rigtig kunne redegøre for, hvor I er. Så, men vi håber, I ligger trygt hjemme i jeres seng og sover. Det går vi ud fra. Vi har ikke fundet jer ude i skoven nogen steder i hvert fald. Men giv lige et lyd fra jer, så vi ved, hvor I er. Om ikke andet, så ses vi til næste år, sidste weekend i maj. Nej, hvad er det der? Prøv lige at stille lige skarpt ud. Prøv lige at åbne døren. Jeg tror, der er Red Bull i. Prøv lige at åbne døren. Er det en kasse Red Bull, der står der? Yep. Sådan. Så er vi vant med kørende. Officielt i Dark Zone. Over and out.